Hvor meget er det, du lige har vedet? Altså det her det er 100 kroner. Men når man tænker over det, så er det jo egentlig en god investering. Fordi alt så kommer jeg jo til at vinde på det her. Ja, sikkert. Plus man får også sjov af det. Og så altså, jeg har brugt 2.000 kroner med, hvad det er sådan en uges SU. Så for helvede! Ikke sort igen! Nu får ikke nogen papirkøber. Hej dreng. Halløj. Hey dreng, hvad siger I til en pokeraften i aften? Ja. Det lyder hyggeligt, men jeg ved ikke helt, om jeg er tilpas med at spille så mange penge. Hvor meget koster det? Okay, kom nu bror. Mand dig lige lidt op. Jeg tænkte, vi ville have sådan et vejen på 100 kroner eller sådan noget. Så... Ja, hvad tid tænker I så? Nå, hej min søn. Hej mor. Vil du høre fra den artikel, jeg lige har læst? Ja? Hvad har du læst? Jeg har læst om, hvordan at gambling påvirker unge folk. Det gør det ikke gambler så. Nå, det er godt at høre, at min søn aldrig kan finde på det. Jeg læste dog faktisk også, at det var især på dit gymnasie, det her det skete. Ja, altså, der er mange af mine venner, der gør det, men jeg bliver ikke påvirket. Nej, det håber jeg godt nok ikke. Super. Men altså, jeg skal også i skole nu, så hej. Så må du hygge dig på din skole. Vi ses. Hvor mange penge er det her egentlig? Altså 500 er 5 kroner, og du skal lægge mindst 10 ind hver runde. Altså det virker det ikke som lidt meget, men altså, fint nok, så spiller vi. Jeg caller. Også. Jeg caller skal også. Hvad siger du? Straight. Nej, hvad? Ja, tak. Og skal man det der. Luksus. Så. Ja, tak. Det ser ud som om vi er i udregning. Så må du bare sige. Det gør jeg. Det gør jeg. Værsgo, drenge. Jeg har lige brug for en pause. Jeg er seriøst nødt til at vinde de der penge tilbage. Jeg får jeg først kort. Jeg better 1000. Kort. Så får jeg det næste kort. Jeg er over den. Jeg har slet ikke nok penge. Hvad med mit ur? Og mit ur oveni. Mit elskede barnebarn. Det glæder mig, at jeg kan give dig det her ur her. Wow. Det har været i vores generation i tusinder af år. Par konge. Flush. Flush. Anders, hvad er klokken? Det ved jeg ikke.